Så er vi endnu en gang på vej op ad en bakke her nede i Mallorca. Og hvis man kigger lige frem der, ja, så er det jo vildt at tage teten. Han vil først op. Vi glippede jo fra ham sidste gang. Så og kigger man bagud, ja, der er jo sat med så mange meter. Så det går bare, som det skal. Ja, så rykker muren sgu også da. Men det er jo vist ikke meget knald i det. Vi kigger lige tilbage igen. Se om der er andre, der vil prøve. Ja. Ja. Så kom der sgu en telefonmand mere, der ringede. Ja. Ja. Hvem har vi dernede bagved? Ja, det er Karsten. Nej, det her var sgu fliselæggeren. Men vi mangler Hans. Men vi må vente og se. Ja. Vi siger tak for i dag. Fortsat god tur.